Jeg siger intet. Jeg siger kun ikke noget rigtigt. Nej, okay. Miki. Fuck, du er bare så underlig, Simon. Han tager bare din hånd, og så... Ja. Og så vend nu lige til der. Den virker i hvert fald. Små, du ser fandme stangen stiv ud. Selvom hun ikke har fået et par slurk. Nå, det gør hun ikke drikke. Det var næsten til noget også, I gør? Jeg synes bare, du er mega sær. Ja, ikke Miki. Du kan heller ikke finde noget stønne, så det er lige meget. Hvor det ondt. Det må da egentlig også være lidt underligt for en dreng bare at sidde sådan. Og stønne. Ja, det er smart. Men nu er der ikke så mange stønne. Ja, støn. Støn højt og små. Se, hun håbede bare, du ville kysse hende der. Nej, jeg gjorde Jo, ikke. du gjorde så. Hvordan kan du se, det kommer?